Vi havde en lille scene før, der handler om borgerligheden derude kontra jer, og nu kommer borgerligheden så ind i jeres stue. Nu har vi taget det første spadestik i det her kæmpestore projekt, Lykke og Fremgang, som jo er en Danmarkskrønike, hvor kameraet står på Lolland Falster, der skal fortælle os noget om, hvem vi var, os danskere, fra slutningen af 2. verdenskrig og op til nu. Hvad arbejder de med? Jeg er jo billedhugger. Jeg er musiker, ikke? Jeg er pædagog, eller? Jeg er forfatter og tegner. Altså, er det noget fra statens kunstfond? Du svarer ikke på det, vi spurgte om. Hvad laver du? Hvad laver du selv? Jeg passer mit arbejde, jeg passer mit landbrug. Det er skønt, at det foregår på Lolland, og der er lidt fokus på et samfund uden for København. Jeg kommer selv fra provinsen, og jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi får fortalt nogle historier, som kommer fra provinsen. At det ikke alt sammen handler om historier, der foregår i de større byer. At vi ligesom får talt den del af Danmark op. Vi skal ikke sidde i København og forestille os, hvordan folk har det på Lolland og Falster. Vi går ned og spørger, hvordan de har det i grove træk. Og så fastholder man så de informationer, vi får på den måde, og bygger videre på dem, og det bliver så til elementer i den færdige historie.